Men er der ingen steder, pornoen kan holde sine kropsaftsmurte fedtede fingre for sig selv, er intet heldigt. For at finde et svar har vi talt med forfatteren bag denne her bog, Lad de lidt større børn komme til mig. Præsten Fader Nebelkind. Goddag, du må være Fader Nebelkind. Ja. Vi har en aftale. Det er rigtigt. Tak fordi du måtte komme. Tak. Vi møder Fader Nebelkind i hans kirke på Nørrebro. Fader Nebelkind er katolik. En religion, der traditionelt har et konservativt syn på seksualitet. De kan ikke lide det. Jamen, pornoficering, det er noget, jeg støder på overalt, hvor jeg kommer. Altså, en tur i Irma, en gåtur i parken, på min DVD og på internettet. Som en moralens vogter, der lever i streng cølibat, påvirkes Fader Nebelkind meget af de danske unges seksuelle frisind. Men er de unge blevet værre med årene? Og altså, de unge, de går også rundt og klæder sig meget mere våget i dag, end de gjorde i gamle dage, ikke? Altså, nu ligner de jo sådan nogle dukker her. Med guldkjole og suttemund. Ikke? Tænder den ikke dig, den her? Nej. Jo, den gør. Hvor har du den dukke fra? Den har jeg købt. Til det her interview. Jeg er slet ikke til sådan noget der.